Ekspansion og korstog. For at få kortlagt, hvordan det muslimske rige er fordelt før 600-tallet, kan vi nu få på, at den arabiske halvø er gjort muslimsk under Muhammeds levetid. Det er det vestlige Asien også, og muslimerne ser nu, at de godt kunne tænke at udvide deres rige. Det gør de i 600-tallet, hvor de går i krig mod det byzantinske rige og får underlagt sig Tyrkiet og Nordafrika. De føler, at de stadigvæk kunne ekspandere lidt mere, og de går i 711 i krig mod Spanien og får erobret hele den iberiske halvø. Det er det mauriske folk, som er nordafrikanske muslimer, som får inspireret dele af Europa med deres arkitektur og deres æstetiske kultur. I 1095 ser Pave Urban, som befinder sig i Rom, selvfølgelig i Europa, ser at den muslimske ekspansion har taget overhånd, og hvis de ikke får sat en stopper for det, så vil hele Europa blive underlagt det muslimske rige. Han har dog planlagt et møde, som var planlagt for den byzantinske kejser, fordi den byzantinske kejser ønsker, at der skal gøres en militær beskyttelse for hans kejserrige. Det vil paven selvfølgelig gå med til for at beskytte den kristne tro. Dog er det ikke det eneste han tænker, og han ser at en tilbageerobring af det kristne hellige område i Palæstina vil være en idé under den Vi er nu kommet til korstogene, og for at lige opfølge, så holdt Pave Urban den anden dette famøse møde i 1095, hvor han opfordrer de kristne riddere til at tage på korstog mod de vantro. Det tager afsted år efter, i 1096, hvor det første korstog bliver indledt, og indtagelsen af Jerusalem er her målet, fordi byen ligger i det kristne hellige område i Palæstina, og det var her, at Jesus han blev korsfæstet. De kristne holder stand fra 1099 frem til 1147, hvor de ser, at et andet korstog vil være nødvendigt for at få nogle territorier tilbage. Det foregår fra Paris ned igennem Konstantinopel og helt ned til den syriske by Damaskus. Her møder de så godt nok så hård modstand, at de ikke kan få generobret deres territorier, og hele korstoget mislykkes faktisk. De kristne formår som sagt at holde stand, og det gør de helt frem til 1187, hvor muslimerne generobrer under Saladins ledelse Jerusalem tilbage til det muslimske rige. Denne tilbageerobring af Jerusalem af det muslimske rige satte i gang i det tredje korstog, som foregik fra 1189 til 92. Dette korstog sikrede korsfarernes kontrol med kystland i Palæstina, og efter forhandlinger med det muslimske styre i Jerusalem, der fik kun de pilgrimme adgang til byen. Et nyt korstog blev sat i gang. Det blev det fjerde korstog og varede fra 1202 til 1204. Det gik dog ikke til Palæstina, men til Egypten. Dog blev det afbrudt af nogle begivenheder, som de korsfarerne blev involveret i. Det var nogle interne rivaliseringer inden for kejserviljen i det byzantinske rige. Og det endte med, at korsfarerne under ledelse af byen Venedig i Italien, de angreb Konstantinopel. Der var mange af byens indbyggere, der blev slået ihjel, eller de blev tvunget til at flygte. Og der blev i en kort periode etableret et rige, som var loyalt over for pavekirken. Og her blev der så taget et overgreb på de kristne fæller i øst, og det havde mange motiver, men et af dem var, at de italienske handelsbyer havde klar økonomisk interesse i at komme ind på det marked i Mellemøsten, som det byzantinske rige havde haft monopol på. Og på den måde blandede økonomiske og religiøse motiver sammen med hinanden i korstogsperioden. Et femte korstog blev indledt, og det foregik fra 1217 til 1221. Der var ikke nogen betydning og nogle resultater af betydning, og det gik kun igennem. Nu var Konstantinopel selvfølgelig blevet under pavekirken, og de havde nu mulighed for at sejle nogle forplejninger ned til Palæstina og kristne i Jerusalem. I 1209 til 1229 blev der ført 2 korstog. Man ligger ind under et 6. korstog. I første af betydning, der havde man et korstog fra Paris ned til den sydfranske grænse, hvor et korstog mod katarerne i Sydfrankrig blev indledt.
Videre derfra, der ledte man en offensiv mod det mauriske folk, og fik tvunget dem ind i en defensiv ned til den lille enklave, som hedder Granada, som er en kendt by også nu til dags. Inden videre blev et korstog ført ned til Jerusalem igen, og det var stadig under kristen herredømme, men i 1244, der kom byen imidlertid igen i muslimsk besiddelse, og medførte, at byen igen ikke var kristent. To korstog blev ført her til sidst. Det var det 7. og det 8. korstog. Det 7. fra 1248 til 54, og det 8. korstog i 1270. Det førte ikke til nogen generobring i Jerusalem eller andre områder, og det var hermed slut med 2 århundreders kristne forsøg på at tilbageerobre det hellige land. Og den sidste korsfarerskanse, den faldt i 1291, og det var i dag det vi kalder Mellemøsten. Og det var blevet muslimsk område, og det er det stadigvæk i dag, og det skulle regionen forblive helt frem til 1948, hvor staten Israel blev dannet. Men det har noget at gøre med 2. verdenskrig, og det har ikke noget med sagen her at gøre, men det er nu noget, som man kæmper stadigvæk med nu til dags.